Hurtigere restitution efter træning med isbadning. Efter at have brugt mit isbad i en hel måned, mærker jeg markant forskel. Som professionel fodboldspiller kender jeg til muskelsmerter og ømhed alt for godt. Men med isbadet har jeg oplevet hurtigere restitution og færre muskelsmerter efter intens træning. Det er bestemt værd at give et forsøg. Vil du også give det et forsøg, så hop ind på arcticrecovery.dk og bestil din i dag.